Der lang, der Mann, der Mann hier. Københavns Hovedbanegården, den 1. august 2018, kører klokken 6:00, kører linje 1A mod Avedøre Station. Klokken 6:01 kører linje. Klokken 6:00 kører linje 2A mod Lergravsparken Station. Klokken 6:00 kører linje 6A mod Buddinge Station. Klokken 6:01 kører linje 2A mod Tingbjerg Gavhusvej. Klokken 6:01 kører linje 5C mod Sundbyvester Plads. Klokken 6:02 kører linje 5C mod Husum Torv. Klokken 6:02 kører linje 10 mod Brønshøj Torv. Klokken 6:02 kører linje 14 mod Østerbro Rødparken. Klokken 6:03 kører linje 1A mod Hellerup Station. Klokken 6:03 kører linje 9A mod Glostrup Station. Klokken 6:03 kører linje 34 mod Søvang Rønnevej. Klokken 6:04 kører linje 9A mod Rafløen. Klokken 6:04 kører linje 34 mod Flindholm Station. Klokken 6:04 kører linje 66 mod Sankt Anne Plads Skuespilhuset. Klokken 6:05 kører linje 5C mod Herlev Hospital. Klokken 6:05 kører linje 37 mod Nordhavn Station. Nordhavn Station videre Glørmarksvej. Klokken 6:07 kører linje 2A mod Kastrup Station. Klokken 6:05 kører linje 6A mod Rødovrehallen. Klokken 6:07 kører linje 2A mod Kastrup Station.
Klokken 16.08 kører linje 250S imod Kikhorn i Sands Brygge. Klokken 16.09 kører linje 14 imod Mosersplads. Klokken 6.10 kører linje 1 af mod Hvidovre Hospital. Klokken 6.10 kører linje 66 mod Emdrup Torv. Klokken 6.11 kører linje 5C mod Kastrup Station. Klokken 6.11 kører linje 5C mod Københavns Lufthavn. Klokken 6.12 kører linje 10 mod Rådhuspladsen. Klokken 6.13 kører linje 250S mod Buddinge Station. Klokken 6.15 kører linje 37 mod Ammerværket videre Raffinaderevej. Klokken 6.16 kører linje 26 mod Valby Ålholm Plads. Klokken 6.23 kører linje 34 mod Billedcenter Station. Klokken 6.24 kører linje 26 mod Færgeterminalen Frihavn. Klokken 6.28 kører linje 250S imod Billedcenter Station. Klokken 6.38 kører linje 34 mod Vestamager Nørres Mindevej. Klokken 6.40 kører linje 1 af mod Klampenborg Station. Klokken 6.45 kører linje 26 mod Sønder Frihavn Inderkaj.
Klang 6 zu 3 Skörlinge. Sech einmal im Trumptau. Klagen. Die Neden Körlinge. Sübertreiben Ammerwerke wieder Klömax 2. Klagen. 14-4-2 Körlinge. Sübertreiben mod Nordhavnsstation wieder Raffinaderevej. Klokken 19:39 Kørlinge, 9A mod Rødovre Centrum. Klokken 23:20 Kørlinge, 9A mod Vandløse Ålekistevej. Klokken 0:20 Kørlinge, 37 mod Vesterport Station. Klokken 0:50 Kørlinge, 57 ind imod Køge Station, Østre Banevej. Klokken 1:30 Kørlinge. 93 ind imod Roskilde Station. Klokken 1:50 Kørlinge. 97 ind imod Køst. Nej. 1:50. Klokken 2:17 Kørlinge, 97 ind imod Rådhuspladsen. Klokken 2:18 Kørlinge, 93 ind imod Rådhuspladsen. Klokken 4:30 Kørlinge, 93 ind imod Holtostrup Station.